in om man har hård ind og så i mellemtiden på bureau når om og pappa der er kvart kvart svisvæ sidst han wanna cheat nej så wanna change er at det nim og jeg har hård ind for forhold. Og den tabben for at se, jeg når mig og kodia. Åh, to mirika, na ompa abba, og na tia omre. Her er det,